Er det dig, der er helt øverst? Ja. Vi er tilbage til med part 4. Cigaretter. Du. Ja. Shit, mand. Det er ikke stærkt. Ja. Jeg kan se dig. Jeg kan se dit navn, Chris. Okay, lad mig med at dræbe dig. Ja. Vi kan også bare gå alle sammen, eller begge to være sikre, og så bare dræbe dem alle sammen. Der er en mellem derude. What? Jeg troede lige, jeg var faldet ned i et hul, hvor jeg ikke kom op igen. Se om du kan finde mig. Er du herude et sted? Jeg er inde i det der hus der, hvor man hopper ind ad vinduet. Gå derover, hvor jeg var på vej over, hvis du kunne nå at se det. Derover, hvor du var. Der var jeg så. Og så... Hopper man ind i et vindue? Ja. Er jeg på vej over til det nu? Det ved jeg ikke. Jeg gemmer. Herren? Det finder jeg nu alligevel. Jeg tror, jeg kan se navn. Men du er i hvert fald ikke derovre, hvor jeg mente. Du skal helt ned ad vejen. Ja. Og det er ud mod træerne og alt det der. Helt ud til den anden ende. Er det i højre side eller venstre side af huset? Det er i højre side, hvis du kigger over mod det. Ja. Prøv lige at have noget med så i bilen. Okay. Nej, der kommer en. Løber. Vi går lige forbi hinanden. Også du. Nej, det er en melon, det der. Ja, han med den, der gemmer sig. Prøv lige at stå stille. Jeg står fuldstændig stille. Hvis jeg begynder at kunne se nu. Jeg er virkelig bange for, at det bare er en anden sikker. Jeg står inde i rummet igen. Der er en, der jagter mig. Hvorhenne? Helt om i den anden ende. Den her laver jeg en potteplant. Okay, han kan ikke finde mig igen. Står du helt stille lige nu? Ja, jeg står på græsset. Jeg tror, jeg har set dig. Jeg tror, jeg har fundet dig. Jeg har fundet melon. Prøv at stoppe. Jeg skal lige dræbe den der melon der. Han ligger med mellem. Hvad? Shit, på dig. Jeg kunne ikke hen. Prøv lige at stoppe. Var der en sikker lige bag dig? Er der bag dig? Bare til siden til højre. Ud på den. Er det der dig? Ja. Kom. Prøv at slå mig, eller? Nej, jeg slår op i luften. Fortsæt med mig. Og så, hvad? Er du lige gået ind i huset? Nej, hvilket hus? Jeg troede, du gik ind i huset. Fortsæt. Hvor er du? Det ved jeg ikke lige. Hvor blev du blevet? Gå ud på vejen igen. Ja, der hvor vi mødes. Der er du. Ja, gå tilbage. Ja, fortsæt. Kom. Det er svært at følge efter sådan en potteplant der. Følger du? Yep. Og så lige her. Der var en... Og stå her og tæl til. Der kommer en. Tæl til, der kommer en. Ja, lige bag mig. Der er potteplant lige der. Lige bag mig. Den der står på bordet mod venstre. Kom nu. Lige bag mig. Lige for mig, mener. Lige for mig. Den lige for mig. Jeg tror, jeg kan se den. Hvad? Jeg tror, jeg kan se den. Hvor er du syg, den der potteplant? Hvor er det vildt, det der? Nå, ligger derude på YouTube, skal du se. Du skal se det her sted der. Der er så lidt tid tilbage. Og så var der en, der var lige... Okay, der er så lidt tid tilbage. Jeg tænker på, hvor mega offensivt. Ja, der er
kun 15 sekunder tilbage. Kan bare dø nu. Ja, okay. Jeg fik ham! Fik du ham? Nice. Jeg kunne ikke rigtig forstå, hvad du mente med en potteplant, men så fandt jeg ud af, at den smadrede mig fuldstændig. Kan du se en potteplant? Den er sindssyg. Okay, han burde have ham der. Han kunne Nej, bare det var ikke dø. fordi, det var fordi tiden der var gået. Nå, jeg skal også lige se det. Nå. Vi skal så til at stoppe nu. Vi ses.